Godt. Så vi kommer til at besvare spørgsmålet her omkring, hvilke nerver, der har indflydelse på øjets bevægelser, og hvad de styrer. Og udover det, så kommer vi også til at gennemgå nervus opticus, vores hjernenerve nummer 2, fordi at jeg synes, det giver god mening, selvom den ikke styrer nogle bevægelser, for ellers så kan vi ligesom ikke få nogen syns inputs. Så dem, der styrer bevægelserne her dog, det er jo godt nok vores hjernenerve 3, vores oculomotorius. Så er det vores hjernenerve nummer 4, det er trochlearis. Og så har vi vores hjernenerve nummer 6, som er vores abducens. Og så har vi godt nok nogle nummer 7 også, som er meget ubetydelige, og som styrer noget øjenlukning og sådan nogle ting. Så den går vi bare meget let elegant over. Men vores første nerve her, som sagt, ikke en, der styrer muskler, men meget, meget vigtig i synet. Det er ligesom den, der sørger for, at vi faktisk kan se noget. Den modtager ligesom de her sensoriske inputs fra lyset, og det udgår ligesom her bagfra i øjet, og så går det altså hele vejen ned gennem canalis opticus, ned til vores synskryds, som hedder chiasma opticum, og det er altså her, hvor at, vi har vores apparente udspring af nervus opticus. Men hvor alting er, så sker der simpelthen det, at at vi ligesom får noget lys ind her. Det første vi passerer, det er vores tunica fibrosa bulbi, og så kommer vi ind til vores første øjenkammer her, og så som ligesom bliver afgrænset af iris her bag til som regnbuehinde. Det er et meget vaskulært lag, fordi vi har en masse muskler herinde, som skal styre vores lysinput. Dem kommer vi ind på lige om lidt, for det er faktisk de her muskler, vi kommer til at gennemgå senere. Så kommer vi ind til vores andet øjenkammer her, som bliver afgrænset fortil af iris, vores regnbuehinde, og bag til af linsen. Så går det ind gennem linsen her, og så kommer vi ind til vores glaslegeme. Senere der kommer vi til at gennemgå, hvorfor vi faktisk kan se et billede. Fordi vi har nogle kubiske celler herinde i øjet, der ligesom via deres pigment opsuger alt det her resterende lys, så vi ikke får de her backslash, så vi får det her rene billede. Men det der ligesom sker, det er, at vi lige hurtigt gennemgår nethinden, også kaldet retina, for det her vi faktisk kommer til at få vores udspring, eller vores start af nervus opticus, og vores start af nerveimpuls, forsendelsen ned igennem canalis opticus. Og nethinden den består ligesom her bag til, den er fortykket, og den består altså af fotoreceptorer, også nogle bipolære celler, selvfølgelig også nogle andre lag og så videre, og så består den altså også af vores gangliceller. Men det er fotoreceptorerne, vi skal bide mærke i, og det er dem, vi kommer til at gennemgå senere. Og fotoreceptorerne, det er altså de her stave, som er mindre sensitive, så de kan ikke præcisere lige så meget, hvis de opfanger noget lys, så der er ofte flere i gang, og derfor er det så besværligt at sige, det er lige præcis her, hvor vi har fået et input, hvor at etapperne her, der er færre af dem, og når de bliver aktiveret, så er de altså mere sensitive, og det er meget nemmere for os at præcisere, hvor den bevægelse, altså det lys, kommer fra. Men det der sker, det er egentlig, at de får den her foton, indsprøjtning havde jeg sagt, de modtager fotonerne lyset, og så oversætter de det til nogle aktionspotentialer, som de synapser ved de bipolære neuroner. Hvis man lige bemærker det, så er det jo et meget sjældent syn at se en bipolær neuron i kroppen, men dem har vi altså i øjet her, og det er altså med de her 2 udløbere. Så den ene udløber synapser selvfølgelig med vores tapper og stave, og den anden udløber synapser altså med vores ganglieceller her. Og så møder de her ganglieceller, det er altså her vi befinder os her, hvor at aktionspotentialet fordeler sig herfra og så ned
hvor de forener sig i discus optici, som er den her lille trekant, og det er altså her, hvor vi får vores nervus opticus. Den fører så de her impulser, vi har skabt her fra lyset, og alle de her steps, ned gennem canalus opticus, indtil vi når chiasma opticum. Og her i chiasma opticum, som er vores synskryds, så går det altså ned for thalamus, hvor vi møder vores laterale geniculatumkerne, jeg har lidt svært at sige det, og den er meget, meget essentiel i første del af at fortolke det, vi ligesom ser her. Og så sender den, og vi kommer til at gennemgå det her meget mere, inputsene videre til vores occipitalap, hvor vi har vores synsbark. Og der har vi både vores primære synsbark og nogle andre synsbarker, som vi kommer til at arbejde med, og jeg kommer til at gennemgå dem senere hen. Så det her det er bare lige for at hurtigt at gennemgå det og lige nævne det. Men ja, så har vi vores nervus oculomotorius, som er vores hjernenerve 3. Den er den første nerve, jeg kommer til at gennemgå, som ligesom styrer nogle muskler. Så den kan gøre nogle forskellige ting ved øjet, bevæge øjet, som er meget, meget essentielt i form af, at vi gerne vil have et billede. Så det, som den her nerve ligesom styrer, det er vores rectus medialis. Det er altså den her lille søde muskel. Og den, hvis vi forestiller os næsen her, så trækker den altså øjet ind mod næsen. Og det kalder vi en adduktion. Så kan den også gøre det, at den kan styre innervere rectus superior her. Det er den, der befinder sig her. Så gør vi det, at vi trækker øjet opad, og det kalder vi en depression. Så sker der det, at vi også innerverer rectus inferior med den her, og det er den her muskel, og den kan lave en depression af øjet, det vil sige trække øjet nedad. Så har vi den her lidt sjove, lidt mærkelige muskel, hvor at en af vores andre nerver her styrer den superiore del, men musculus obliquus inferior, det er den her lille sjove dreng, vi ser her. Det er lidt svært at forklare, hvordan den bevæger sig. Men den trækker altså, hvis vi forestiller os den her vej, så trækker den altså linsen den her vej, så den kan trække den her linse den her vej, uden at bevæge noget. Det er sådan, man skal forestille sig det. Man kan se en video også der. Så innerverer den også musculus levator palpebra superioris. Det er meget svært at udtale det her, men det er det øvre øjenlåg. Så det er den, der befinder sig lige her. Og hvis nu, at vi har en læsion af vores oculomotorius nerve, så sker der det, at vi kan få en parese, en tose af øjenlåget, og der kommer det så hænge her, så kan vi få noget dobbeltsyn, og vi kan få nogle andre forstyrrelser af øjet. Og det er ikke så godt. Det kan også gøre, at vi ikke kan akkommodere øjet så godt, fordi vi kan ikke styre inputsene nær så godt. Så har vi, hvis vi lige zoomer ind her, det tror jeg kan gøre, og så har vi lidt nogle sjove muskler her, som hvis vi kigger hernede, FLM, som jeg kommer til at gennemgå meget senere, er meget essentiel i at fortolke de her synsindtryk. Men vi har en lille parasympatisk innervationsdel her, som hedder Edinger-grenen, og den går altså øverst her fra vores FLM-tråd i truncus encephalus, og så går den op, og så rammer den vores oculomotorius nerve, hvor at den kommer til at afgive nogle små grene, der hedder ganglion ciliare, og det er dem, der ligesom innerverer de her pupilreaktioner, så pupilmusklen, som så gør, at vi kan kontrahere vores pupil, og dermed samle lyset, hvis nu at lyset er meget spredt, det kommer langt fra, vi skal det samle, og så vil vi gerne kontrahere musklen. Så vi kan godt forestille os, hvis vi nu har en læsion igen på vores oculomotorius nerve, så kan vi altså se en dilateret muskel her, så det vil sige en dilateret pupil, og derfor har vi svært ved at se ting langt væk i hvert fald, og andre ting. Og det er også meget dårligt for øjet. Men for lige at vise det igen, det er adduktion, den kan lave. Så er det depression, og så er det elevation, og så ekstraktion. Ja.
Så går vi videre. Nu er det nervus trochlearis. Det er vores fjerde hjernenerve, som styrer en muskel, og det her er musculus obliquus superior. Så som sagt, så var det oculomotorius, der styrede musculus obliquus inferior, altså den hernede. Og den kunne jo lave den her ekstension, hvor den drejede den her vej, og så er det sjovt nok det modsatte, som den her muskel kan gøre, så den kan trække linsen og pupillen den her vej. Jeg synes, man skal se en video, hvis ikke man skal se det, fordi at jeg havde meget svært ved at forestille mig det, inden jeg havde set en video. Men ja, og så kalder man det her en intention, og det er så cornea, vi ligesom drejer her. Så man kan ligesom forestille sig, også hvis der sker en lesion her, så kan vi ikke lave den her incision, og så får vi ligesom det her forvrængede syn. Ja. Så har vi nervus abducens. Det er altså vores 6. hjernenerve, og det er den, der ligesom styrer rectus lateralis. Det er den her muskel, der kan køre øjet lateralt, så lave den her abduktion. Hvor at musculus rectus medial, den trækte ind mod næsen og lavede en adduktion. Så det der ligesom så sker, hvis vi har en lesion her, det er jo sjovt nok, at vi selvfølgelig vil se et lettere medialt stillet øje, den vil dreje lidt herover af. Så sker der så også stille, at den her nerve, den har en sekundær og tertiær funktion. Så det vil sige, hvis nu vi ser for eksempel en lesion igen på oculomotorisk, og vi ikke kan lave den her depression, eller vi kan lave den her elevation af øjet, så kan vi faktisk få lidt hjælp af vores nervus abducens, fordi den kan lave en depression af øjet, så den kan hive øjet nedad, og så kan den faktisk også hive øjet opad. Ja, så har vi andre nerver, der også er involveret meget, meget svagt. Det er vores nervus facialis, vores hjernenerve nummer 7. Og der kommer vi til at snakke om musculus orbicularis oculi. Det er altså den her muskel rundt omkring, så den gør altså, at vi kan lave en øjenlukning. Også meget essentielt selvfølgelig, men ellers har den ikke så meget påvirkning. Så har vi lige to begreber, jeg synes vi skal snakke om, fordi vi kommer til at snakke om dem senere hen. Men ipsilateral, det er altså muskler i det samme øje, der er påvirket, hvor at vi kan have en kontralateral påvirkning, og det er altså muskler i det andet øje. Så vi kan have nogle forskellige lesioner her, og det kommer alt efter hvor lesionen sidder hen, så kan vi have nogle forskellige udfald på de her nerver. Og det er klart at se, hvis nu vi har for eksempel en lesion her, så kan vi få en ipsilateral et ipsilateralt udfald. Vi kan selvfølgelig også få det kontralateralt, men det vil jo primært være her, at vi har et udfald. Hvor at hvis nu vi har det her i chiasma, så må man sige, at så vil det jo påvirke begge øjne. Men det vi kalder for et ipsilateralt syndrom, altså det vil sige, at vi har et kontralateralt syndrom, det er hvor den ene side af ansigtet gør, som den skal. Så der kan man lige se her, at vi kan bevæge begge øjne, vi kan lave akkumulation, og vi kan lave biokulart syn. Hvis vi har et problem med et af øjnene, nogle af nerverne, så kan vi gøre det, som vi har snakket om her, hvor at øjet ikke vil lystre det, vi siger. Ja,